Hej og velkommen til endnu en video herinde på Hypixel Og i dag der er det noget Skywars Men det er ikke en trolling episode Det er simpelthen en challenge episode Fordi at der er en hel masse challenges Der er selvfølgelig om stone challenge Men det bliver ikke noget af det Det bliver hvor vi beholder vores dejlige skin her lige nu øhm, Men det bliver til gengæld øh, flere challenges Blandet sammen i en video her Så hvis I måske har set for noget tid siden Har jeg lagt en, øhm, en video af no armor challenge op på min kanal um, Og I dag Der bliver det sådan forskellige slags challenges um, Men inden jeg lige fortæller hvad for nogle det er Så vil jeg bare lige sige at videoen subscriber er Så tak for din subscribe Husk selv at subscribe Hvis du vil have en chance for at være med I næste video subscriber Og jeg kom bare lige til at gøre sådan der Yes um, Men De challenges vi skal prøve os med i dag Det er No armor challenge Det betyder Det ligger lige i navnet Du må ikke have noget armor på Den anden er No Weapon Challenge Eller No Sword hedder det faktisk Du må gerne have en bue Men du må ikke have noget svært overhovedet Og den sidste er One Chest Challenge Og det betyder bare at det kun, du må kun må tage en chest Og så skal du klare dig resten af spillet Det er de tre challenges vi øh, vi kommer til at, øh, ja, at begå os med i dag det, det, øh, det, det kan man ikke sige Men det, det sagde jeg lige um, yes Og vi tager bare en af hver uh, Først tror jeg vi tager No Armor Challenge Yes og vi er herinde i det allerførste spil og det er simpelthen no armor challenge Lad os da bare se om vi kan vinde noget Uden noget armor Men vi skal i hvert fald bruge et bedre svær Så vi kan, så vi kan sådan quick drop folk Så de bare dør virkelig hurtigt øh, ja Snibolde det er, det, de er ikke Altså Jeg ved ikke om, hvor meget man kan quick drop folk med snibolde De skader ikke så meget Oh enderpearls til gengæld Now we are talking Det kan vi bruge til noget Okay vi har mange snibolde Vi har tre stacks snibolde Det er alligevel også ikke lidt snibolde øh, uh, Og pile har vi også lidt af Nej, den Protection 4 chestplate, den kan jeg rigtig godt bruge um, ham der, han ser ikke indbydende ud Er der en, der er en bærs, der er en bærs, jeg så det lige, jeg så det lige, jeg så det lige Jeg så det lige Og, vi smutter lige her, fordi at uh, Jeg tror også, jeg har et større target, fordi jeg ikke har noget på Agtigt De kan godt lide at se mig nøgen, det er meget weird øh, uh, kan vi lige hurtigt få ham der ud over Er der en bærs, der er ikke nogen bærs Og oh, faldt han? Nej, han faldt ikke Bum, du ser ikke os, men vi ser dig. Yes, vi ville ellers gerne have haft et tvær. Oh my god. Nej, han, han levede lige inden han døde. Men så døde han. Man dør, hvis man lever om i combat. Hvis I ikke vidste det. Okay, han er safety ham der. Kan du ikke bare holde Okay, de der, de spiller sammen, det er ikke rart. De spiller sammen, det er ikke rart. Jeg vil gerne, øh, gerne rapportere, at to mennesker spiller sammen. Og øh, vi skal derover, Fordi lige nu så er vi ved at dø. Yep, vi er rimelig stok, men øh, vi er ikke stok mere. Okay. Vi gemmer os bare lige herovre. Er der noget vi kan Er der et eller andet vi kan Oh Gold oh, Okay uh, Kan vi gemme os her Ikke vise noget Ikke vise noget vi, vi, viser bare at vi har ingenting på Hallo Jeg er naked Jeg har ingenting uh, Vi burde egentlig overhovedet ikke vise os selv Hvad vi, vi står bare her Vi står bare lige her Og så lige tjekker sådan der Yes uh, Kan vi lige hurtigt skynde os at hoppe her ned Uden han så det Jeg ved overhovedet ikke om han så det og oh, uh, Nej, ingen svær, ingen svær Vi bliver nødt til at nakke folk med en økse kan vi lige hurtigt, øh... Boop! Oh, han, kommer, han, kommer, han, kommer, han kommer! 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 Okay, kan vi få ham ud over? Ja, hvis jeg kunne ramme, kunne vi måske ikke. Lø? Kan vi lige få ham ud over? Nej, det kunne vi ikke. Og oh, jeg har flere snibbolde, du. Du kan sgu ikke tro, at der lige pludselig ikke har flere snip. Hallo? Hej? Og... Oh. Okay, ved du hvad? Det her er det spild af snibbolde-agtig. Vil, vil, vil jeg i hvert fald sige øhm, um, ja, folk begynder at team nu De laver det der svære krydsning Det er ikke rart Jeg har det ikke rart med det Okay få for... Nej det var til på Også dig Også dig I prøv, I, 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 cross teamer Det skulle da ikke fair Prøv at høre Det er ikke rart, det her Okay når de lige at være herovre ikke, Så ændrer EP er vi Så EP er vi sgu ud Og også dig Okay for... Yep ud med ham Din teammate han røg lige Hvordan har du det med det Hvordan har du det med det? du er den eneste tilbage, og jeg har allerede, jeg har tre kills som naked. Okay, okay. Han har en uh, bu, og det er han jeg er øh, glad for at bruge den. Boop. Yep, ja, ned med dig. Du skal... Det, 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 Øhm. hvad gør vi? Ja, og du har også ikke, hva? Ja, Og du bliver mange, hva? Um, når der, lige, lige, når der kommer refill om 8 sekunder, ikke? Så enderpiller jeg... Åh, oh, og, ved du hvad, vi enderpiller sgu bare nu. Åh, oh, kan vi lige få mudder? Kan vi få mudder at vinde? Er det nu? Vi vandt! Please, vi vandt! Vandt vi? Woo! Vi vandt! Yes, man! Sådan! Det var sgu da mega fedt, det der! Vi lavede ikke engang noget. Åh, oh, det gjorde vi så faktisk. Vi lavede faktisk rimelig meget nu, hvor jeg tænker over det. Yes! Og vi er simpelthen inde i næste game her. Og den her gang er det kun One Chest Challenge. Du må kun tage én kiste. Og det bliver simpelthen den her kiste. Fordi den, vi skal bare hurtigt ind til midten. Øhm, og det er der simpelthen en grund til. Og det er ikke på grund af, at vi skal tage nogle kister, for det må vi jo ikke. Det vil sige, at det vi ikke må. Men vi skal skynde os, så folk ikke har fået deres æg endnu, for ellers kommer vi aldrig herind. Sådan der, og så er det jump. Der, og så er vi simpelthen herinde. Og så kan vi nok alle dem, som også rusher ind. Se, det er faktisk en smart idé. For eksempel ham der. For eksempel ham der, der er lige herover. De her. For eksempel ham der. Ham der lægger sindssygt meget, og ikke har set os endnu. Det var måske lidt sørgeligt for ham. hallo? Uh, Mate? Yes, tak for det. Og, og oh, der er en der, der er en der. Kan vi lige nok ham? Kan vi lige nok ham? Og ham fik vi også. Ja tak Vi skal nok lige have noget mere tøj på Inden at der kommer en person mere Ved du det går fint nok Det går fint nok Vi gør lige sådan der Smid lige den der ud her Og Vi skal have en speed ned på poison der Og op med den der Og oh, unbreaking 10 ting Fedt Okay Det går faktisk rimelig godt indtil videre Vi er faktisk rimelig stacked Så vi kan nok godt nok komme her Boom Get knocked Vi skal lige se Åh oh, vi mangler sko Vi manglede sko Og han havde sko Havde han ikke sko? Han havde ikke sko. Jo, oh, han har sko. Han har sko. Han har sko. Ingenting. Han har sko. Gør vi lige sådan der. Full diamond allerede. Havde han noget andet end sharpness 1? Nej. Åh, oh, vi kan combine. Vi har jo en anvil. En anvil. Uh, har vi noget det her? Ja, tak. Så gør vi lige sådan der. Og så er der simpelthen sharpness 2. Yes. Det er is det her. Det er rimelig is. Og nu hvor vi var i gang, ikke? Havde vi så ikke en protection bog. Kan vi lige hurtigt fyre noget protection på den her. Åh, oh, det koster 9 levels. Det koster 9 levels. Vi skal nok lige hurtigt sådan der. Er der folk? Åh, oh, Der er folk. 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 Vi løber, vi løber. Vi gør sådan der. Nej, det var en poison. Det var en poison. Det var dumt. Det var meget dumt. Det var meget dumt. Det var meget dumt. Hvorfor hvorfor tog jeg det? Hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor gør jeg det? Jeg troede det var en speed. De ligner hinanden. De ligner hinanden. Jeg får vekslet den. Ikke slå mig. Okay, hvor lang tid har jeg lige poison? De vil Hvorfor havde jeg ikke ramt ham i stedet for? Det var da virkelig dumt af mig. Okay, vi regioner op, fordi vi har en region, så vi er snart fuld liv, og det ved han nemlig ikke. Gør vi lige sådan her? Åh, oh, så gør vi lige sådan her. Åh, oh, der bliver åh, oh, han, han har en Han har en Okay. Yes, um. Ja, men Ú, interessant. Interessant, det vil jeg sige. Det er en interessant ting. Du har en enchanted hjelm, jeg gerne vil have. Ja, tak. Øh, åh, øh, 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 han er efter os, han er efter os. Han har en, ø, han har en kappe på. Det hjælper nok ikke så meget. Men, og oh, han blokerer. Han blokker, han blokker, han blokerer. så gør vi også. Så gør vi også. Vi blokker også. Vi blokker også. Vi laver alt muligt. Øhm, uh, han er stadig efter os. Ja, det er han. Kan vi lige hurtigt se, om vi kan nakke ham. Get ramt, bruh! Og oh, get ramt! Åh, oh, hvorfor er der folk der skyder efter De mig hele tiden? Det er pænt irriterende! Hvad så der? Er, hvad der okay, vi skal løbe, vi skal løbe, vi skal løbe, vi skal løbe! Vi har en bue her med ét skud. Okay, det, det var dem der ranede rundt, det, det, det var dem der gør det der. Jeg synes at jeg er blevet øh, jagtet i det her map. og oh, han er den sidste. Han er faktisk den sidste. Okay, det vi gør, ikke? Nu kan vi lige hurtigt slappe lidt af. Og det her det er en poison, og den skal vi ikke putte på os selv. Jeg gentager, ikke os selv. Og andre på andre, ikke os selv. Okay, det er en flame boo det der. Flame boo! Oh han blev ramt med flame. Han blev ramt med flame. Okay, det her er det easy win. Det er det simpelthen easy win. Easy win. Og... Oh. Ah, kom nu. Der. Åh... Oh. Yes, man. Det var easy, det der. Okay. Nu er det den sidste challenge. Men jeg vil bare sige tak, fordi I sad og kiggede på den her video. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide et like. Og jeg ved godt, at jeg glemte at lave den aller sidste challenge. Men jeg har simpelthen ikke så meget tid. Og plus, at jeg prøvede sådan 10 gange eller sådan noget. Og uden... Øh, hvad hedder det nu? Uden noget weapon Og det var bare alt for svært Og så tænkte jeg, ved du hvad Jeg, jeg vil hellere bare øh, slutte videoen her Og så måske lave det i en anden video grund af at det er altså Det tager meget lang tid Jeg tror jeg brugte sådan to timer eller sådan noget På at få det ene klip Og jeg fik det aldrig Fordi ja det, det er meget svært Men i hvert fald så vil jeg bare sige Tak fordi I sad og kiggede med Og vi ses bare til næste video hej, hej.